laver The Butterfly ved pokerbordet, så tænker dine modstandere uvilkårligt, at du bare er for meget. Det er fordi, du tager jetonerne og deler dem mellem dine fingre. Sådan her. Du holder jetonerne, skubber den ud mellem dine fingre, og så tager du hånden frem på den her måde. Hvis du gør det hurtigt, ser det sådan her ud. Resultatet er The Butterfly.